Velkommen. I dag skal vi se på, hvordan vi spiller på sådan et her. Et flygel. Et flygel. Og først skal vi lige lære tangenterne at kende. Det er låst. Hvad? Flyglet er låst. Godt. Så se dig omkring. Improviser. Hvad får du øje på? Hvad ser du? Et flygel, der er låst. Og en guitar. En guitar? Ja. Og brug den. Improviser med den. Brug instrumentet. Godt. Så skulle vi være klar. Er hænderne varme? Nej. De er nærmest lunkende. Så kan jeg give et lille fikst trick til, hvordan man undgår stivhed i fingrene. Det man simpelthen gør, er, at man placerer hænderne imellem benene og gnider kraftigt. Sådan. Prøv det en gang. Imellem dine egne ben. Jeg skal undgå nogen form for stivhed her. Ja. Er hænderne varme nu? Ja. Godt. Og hvad er det, du vil spille for os i dag? Jeg vil gerne spille det her. Godt. Værsgo. Stop, hold, stop. Hvad er det, du spiller her? Det er en vals, ja. Ja, en vals. Og en vals er ikke boom, baba, bip og bum. En vals er let, den er svævende, den er elegant. Den er kærlighed. Du er gift, ikke sandt? Jo, tak. Går I jævnligt i seng sammen? Var I seng sammen i går aftes, for eksempel? Du behøver ikke at svare, hvis du ikke har lyst. Tak for det. Hvad så? Hvad så? Hvad? Jeg var i seng sammen i går aftes. Ja, tak. Godt. Så vil jeg gerne have, at du finder den nøjagtige samme følelse frem, som da du var i seng med din kone. Prøv at overføre den til musikken. Spiller det samme stykke musik på præcis samme måde, som da du var i seng med din kone. Okay. Kom, værsgo.